Den kramen från Henrik Eriksson på Bebic. Bare på svensk. Nej, jeg gør det langsomt. Ikke alt det, altså. Hvordan synes du, I håndterer den kendskærning, at I er 11 mod 10? Og det forstår jeg ikke, altså. Hvordan har jeg ret i, at I virker utrolig trætte til sidst i kampen? Og det forstår jeg ikke. Hvordan skal I gribe den anden kampen næste uge, næste vægtkamp? Ja, jeg känner fattigt. Taktisk, hvordan skal I gøre for at Okay, held og lykke. Ja, tak så mycket. Ja, sorry. Webber rätt in i baken och det där är en exakt likadan smäll som Josef Kral gjorde tidigare. Vilken kropp! Titta, han har glömt att ta av skridskoskydden. Det kommer han få höra i många år till. Alltså, titta här, titta!